Hej så. Alle sammen til en ny video. Okay, vi skal nakke en vagt i dag. Yes. Ja. Og ja. Jeg skriver til ham. Skriv, han skal komme nu. Men jeg finder lige hun. Jamen, kan vi, er der nogen, der lige kan fortælle planen? Så ja. Der er en vagt, der hedder Madsen plus MC. Ham lukker vi ned med. Vi har sagt, at Nej. Ha, stop. Jeg vil tømme. Okay, ja, vi får ham ned for enden af gangen. Okay, jeg har lige skrevet til ham, at vi har sit. Han står der, så. Okay, I skal have armor klar, jeres hotbar, okay? Ja, jeg har det klar, jeg går lige ud. Nej, hallo, der kommer ham, der sit. Så flæk ham. Hallo, okay. Står han allerede derude? Står han bare der, camper du? Hvad er planen? Kom, vi skal ja. Herop. Vi får ham herop. Okay, er I klar? Gør vi. Bare drop. 3, 2, 1, nu. Ja, ej, jeg dør. Jeg har aldrig ikke ramt mig egentlig. Og så dreng, kom nu, pige. Kom nu, slå ham. Nej. Nej. Fuck, hvor dårligt, mand. Kom nu. Ja, nej, nu, han flygter. Slå ham. Nej. Nej. Fuck, det er dårligt, det der. Nej. Ikke hallo? Væk fra portalen. Kom nu, bare slå ham. Bare væk, ved ham, ved ham. Ja, ja! Vi flykker! Ja, vi flykker! Ja! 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 Var det fucking godt? Sæt mig, et i krig selv. Jesus! Luk den. Luk den nu! Nej! Ja, men... Jeg er altid nu i det her, altså... Af med gear. Ind i kist. Jeg fik det. Protection 3 og IV havde han. Jeg fik hjelm og svær. Ja, det er i den her kist. Hallo, hvad sker der for, at jeg døde, man? Okay. G fucking G. At jeg døde? Tak, man. Nej. Okay, prøv at se, jeg fik også fuld af iron armor for ham. Det er Sepp, der han stod campet med iron armor. Jeg fik hans pil. Yes. Se det, her er det. Hvad fik nok backstav? Det gjorde jeg. Jeg har den. Lol, lad han kun power 1 buff. Snyt! Skal vi lige sælge... Hallo? Jeg foreslår, at vi sender en hilsen til Madsen Plays MC. Ja, det gør jeg. Skud ud til Madsen Plays MC. Ja, tak fordi du vil komme og tage vores seats. Ja, det er præcis. Og vi håber ikke, at du græder for meget lige nu. Nej. Ja, fordi du fik jo rigtig meget tæsk der. Nå, nej. Altså, jeg smutter lige nu, og så laver jeg det sidste klip senere. Så ja. Jeg runder bare af nu, tror jeg. Okay, det gør jeg også. Okay. Jeg vil sige mange tak, fordi I gad så med. Ja, det var en rigtig, rigtig kort video, men... Men det var fun. Det var rigtig fun. Det var rigtig fun. Smid et like, hvis I vil se flere vagter. Ja, smid et like, hvis I vil se flere vagter. Nej, ikke slå den. Vi slutter af med pickaxe fight. Nej, det tør jeg ikke. Okay, så skal jeg lige lægge det her gear. Okay, skynd jer. Hey, go. 3, 2, 1, go. Nej, vi døde begge to på samme tid. Så Jonas er rigtig nødt til alle tingene. Kan I se YouTube? Bye. Bye.